Jeg har heller ikke set det. Det var også mange år siden. Men jeg tror, den her... Så I kan på anden Jonas? Ja, det er nok ham, der kan på. Var det ham? Var det ham, der kaldte? Nej, han hedder Jonas. Nå, Det var nok ham, vi kaldte på. andre kaldte på ham? Ja. Og så er det måske troet, det var dig. Ja, Det kan man godt tro. Så rent nok. ja, det er bare fordi, at jeg kan høre sandheden nogle gange. Det er fordi, jeg er bedre til at lytte nogle gange. Fordi jeg har... Det er en god fordel. Hvad? Ja, det er en god fordel. Ja, det er det. Gode ører, det. Ja, du skal også ned og se film jo. Hvad siger du? Jeg skal ned og se film. Ja, så må du have skønt dig. Ja, det er fordi, jeg er i praktik lige nu sammen med min lærer nogen. Så det er derfor, jeg er her. Ja. Så på fredag, så skal jeg lige igen praktik, og så er jeg færdig. Så, Det er meget godt. ja, nu ved I godt, at jeg også hedder Jonas. Ja. Jeg er 16 år. Du skal være med at kalde så meget efter Jonas. Jeg skal faktisk snakke med dig. Okay. Kan du det? Ja, det skal jeg. Det er sgu meget fedt. Ja, det er det. Ja, det er sgu. Ja, det er det. Ja, god film. Ja, tak i lige måde. Han var slukket, mand. Jonas! Ja, lad os tage det. Jeg ved det.